Denne landmand får lidt penge i landbrugsstøtte fra EU, fordi han har få dyr og dyrker et lille stykke jord. Denne landmand får mange penge i landbrugsstøtte fra EU, fordi han har mange dyr og dyrker et stort stykke jord. Hvis landmanden ikke får solgt sine varer, opkøber EU varerne til en mindstepris. EU opbevarer varerne i et overskudslager, som det man kan se på billedet. EU har siden 1987 uddelt fødevarerne til EU's fattigste. Men nu, med EU's nye aftale om landbrugsstøtten, får landmændene støtte til landbruget og ikke til produktion. Det vil sige, at landbrugsstøtten bliver mere retfærdigt fordelt mellem landmændene.